Efter 6 måneder, så fik vi 5 gange så mange henvendelser. Og geografien var spot on, så vi skulle ikke ligge og køre på kryds og tværs af Sjælland længere. Jeg hedder Maja Mita Clausen, og jeg er ejer af Kastrup Gulve. Kastrup Gulve er en professionel gulvvirksomhed, der primært leverer og monterer sindebensgulve. Og i tillæg til det, så er vi professionelle i at overfladebehandle trægulve for store erhvervskunder, hoteller, revisionsvirksomheder, advokatkontorer, blandt andet her på Hotel Kong Arthur og Saxo Bank, Wilson Federspil osv. Før samarbejdet med AdNudging startede op, der havde vi lidt svært ved at skalere antallet af henvendelser til private, og i tillæg havde vi svært ved at få henvendelserne fra de rigtige geografiske områder. Og vi har også lidt svært ved at få konkrete henvendelser lige specifikt inden for det her med et sindebensgulv. Så med andre ord, så ønsker vi simpelthen at reducere omkostningerne per henvendelse, og så samtidig få nogle mere konkrete henvendelser. Da vi indgik samarbejde med AdNudging, der var vores mål, at antallet af henvendelser skulle øges med 20%, og så skulle prisen per henvendelse også reduceres. Det resultat, vi så oplevede, efter vi samarbejdede med AdNudging, der blev det blev helt sådan til grin, fordi vi kom langt over det forventede. Efter 6 måneder, så fik vi 5 gange så mange henvendelser. Og geografien var spot on, så vi skulle ikke ligge og køre på kryds og tværs af Sjælland længere. Og lige så imponerende var det også, at omkostningerne per henvendelse, de faldt faktisk til det halve. Det var en kæmpe turnaround for vores virksomhed. Jeg værdsætter samarbejdet med AdNudging, blandt andet på grund af den månedlige status, hvor vi evaluerer den foregående måned. Der er en meget professionel og engageret medarbejder hos AdNudging. De er gode til at levere henvendelser, som er meget konkrete, så der ikke er så meget spildtid. Så på den baggrund, så kan jeg varmt anbefale AdNudging til andre.